3 på 53. Nu ved jeg, om jeg har træt nok. Din har det med den, men det er mest med det ene ting. Jeg har engang tænkt, og vil du være en virkelig mand, siden man ikke har fået det? Jeg tænkte, så der har du da faktisk været rigtig ude. Så er du godt nok, men. Ja, men altså. Du har bare stumt, ja. Vi tager lige to stumt. Ja, men den er nødt til at have. Det er meget mærkeligt, det kommer væk. Det går også tid nu, når det er. Men der skal vel også et koste. Ja. Så den ikke har det der pjat. Ja. Men der skal vi vel have skrovet til den, ikke?